Hej og velkommen til denne video. Denne gang er vi endnu en gang taget ud til værnet for at prøve lykken i jagten på en and, gås eller dolbækkesin. Vi er taget ud aften forinden for at få sat lejren op og klargjort grejet og strategien for morgens træk. Nu er teltet slået op, liggeunderlag og sovepose er gjort klar til nattens ro. Thor er iført neoprenvest, eftersom vi er nået hen i det sene efterår, hvor kulden er begyndt sit indtog. Thor har ikke samme luksus som os. Han må ligge på gummimåtte og tæppe ude i yderteltet, mens Markus og jeg kan skutte os i de varme soveposer. Nogle gode timer søvn gjorde os godt. Vi har i tidligere videoer fået gode råd vedrørende vores jagtbeklædning, som ikke helt har passet til andejagt. Vi har båret orange hatte og veste. Det har ikke forbedret vores chancer for at få fuglene ind på tæt hold. Så denne gang er vi hoppet i nogle mørkere farver i forsøget på at lokke vildtet på tættere hold. Nu er tiden kommet til at varme vand til havregrøden, som skal sættes til livs ude på morgenjagten. Som det kan ses her, så vandrer vi ned ad en grusvej, og ikke over en våd stubmark, som vi i vores tidligere videoer har gjort. På denne tur har vi nemlig skiftet lokation fra bunden af værningene op til værnets midte. Dette er et nyt spot, som skal prøves af, da jeg har hørt fra nogle af værnjægerne, som bor herude, at værnet byder på langt flere jagtpladser end det store værn Sandede, hvor vi har siddet i de 2 første videoer. Jeg var nemlig så heldig at få lov at bo i en af de charmerende værnhytter i efterårsferien. Her fik jeg også lov til at tage med nogle af jægerne ud på aften- og morgentræk, og fik pludselig en langt større idé om de forskellige jagtområder på værnet og deres navne. Så denne gang tager vi og besøger lokationen Stenpold, som med sine mellemstore vandhuller måske kunne tiltrække noget bevinget, der må nedlægges. Det må du gerne. Tak for det. Wasabi. Var det dig, Markus? Ja, det var mig. Klokken 9. Klokken 9, siger du? Det er rigtigt. Ja. Nå, torden. Vi rykker over til der, hvor ham der den anden han var. Ja. Vi rykker over til der, hvor ham der den anden han var. Hvordan er det så lige, vi siger? Dikke, dikke, dukke, dukke, dakke, dakke. Nemlig, der var den. Det er spisende. Ja. Og hvad er det så? Ja, så er det quit. Hvordan er det med gåsekaldet? Det er bare, der skal man bare blæse igennem. Woo! Ja, lige præcis. Skal du høre min bedste fiskehajer-impression? Ja. Prøv at se, den kommer herfra. Det er rigtigt. Gør den også. Der kommer også noget der. Åh, der. Mark, også. Der kommer også noget der. Den er ret cool. Det er en kjole, eller hvad? I hvert fald er det bare en måge. Så er det en sjov flyvestil. Ja, den har meget sådan takkede vinger. Ja. Men den var også lidt for mørk til at være en måge. Det kunne godt være en kjole måske. Ikke? Ja. Den havde også den der altså hvide sådan hage. Ja, ja. Så mørke hoved. Okay. Der er noget, der kommer ned der. Gravand. Ja, eller vinand. Ja, det kan også være. Må man skyde sådan noget? Ja. Det må man gerne.
Er det ikke en vibe? Vibe? Måske, jeg synes bare, at viber plejer at lyde mere sådan... En laser, eller hvad? Ja, sådan en laser. Jeg plejer at kalde det en metaldetektor. Ja, det er jo det. Bramgæs. Det var ellers godt kaldt, Markus. Men det var bramgæs hele bundet. Kalder mig ikke gåsebetvinger for ingenting. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ej, det er meget fedt, de vil over også. Hvorfor skal den også være fredet? Den mest artsrige gåseart i Danmark. Ikke? Prøv. Det forstår jeg altså heller ikke. Man burde jo frede dem, der ikke var så mange af. Lige præcis. Der er kraftigt, altså, hvis man kan køre forbi en mark, hvor der sidder 6.000 bramgæs, og så køre 200 meter, så kommer til en ny mark, hvor der også sidder 6.000 bramgæs, så skal den ikke være fredet. Nej vel. Enig. Som Markus helt rigtigt siger, så er bramgåsen fredet. Og bramgåsen, det er den her relativt lille og meget kontrastfulde sorte og hvide gås. Det er en gåsart, som primært er i Arktis, i hvert fald om sommeren. Der ser vi den op ved Svalbard og Østgrønland og Island. Men om sommeren, der kommer den altså til Danmark. Grunden til, at bramgåsen blev fredet, det er, fordi dens bestand ikke altid har været så enorm, som den er blevet i dag. Tilbage i 1980 for eksempel, der var der omkring 1200 bramgås i Danmark og 112.000 bramgæs i hele verden. Og i dag der er den bestand eksploderet til Mugi. Hvad var det, jeg lige læste? Men i dag der er den bestand eksploderet til 1,4 millioner bramgæs i hele verden. Og det højeste, der er blevet set i Danmark, er ca. 297.000 bramgæs i Danmark. Det vil altså sige, at det er en bestand, der er gået fra meget lille og beskyttelsesværdig til enormt stor. Og hvis man prøver at sammenligne antallet af bramgæs i dag med de andre gåsearter, vi har i Danmark, så kan vi kigge på for eksempel grågåsen, som i 2021 var blevet set 180.000 af, eller blisgåsen, der blev set 8.000 af, den kortnæbbede gås, som vi har 70.000 af, og canadagåsen, hvis bestand er på 12.000. Det spøjs er, at det er tilladt at jage canadagåsen, selvom den har en bestand på kun 12.000, hvorimod det er totalt forbudt at jage bramgåsen, selvom der findes ca. 300.000 af dem i Danmark. Altså har vi de her meget fåtallige gåsearter, som vi gerne må skyde, men når vi ser de her enorme flokke af bramgæs komme flyvende ind over os på vandet, så må vi ganske enkelt ikke gøre andet end at nyde synet. Det kan være forvirrende, og der er også samfundsdebat i gang om, hvorvidt den her fredning af bramgåsen skal ophæves. Det er især landmændene, der brokker sig, fordi sådan en kæmpe flok på 6.000 bramgæs kan altså knaske sig igennem 20-30 hektar landbrugsjord i timen. Det er dyrt for landmændene. Det er altså et gennemgående tema for jagt på værnet, at der kommer enorme flokke af bramgæs forbi, og man må ikke skyde dem. Tilbage til videoen. De siger herude på værnet, at det lyder som om de gør. Det er også rigtigt nok, bramgæsene. Du gad simpelthen ikke at ligge ned, hvad tror Jamen han er seriøst. Altså, du sidder der og råfryser. Du havde mulighed for at ligge i en hule. Men så kom der gæs, ikke hva'? Bramgæs, ikke lidt lort. Ja. Så ikke det mindste få en canadagås eller sådan noget, så der er lidt fedt at kigge på. Enig. Dem må vi så tænke også gerne skyde, så dem må rigtig gerne komme. Så kan jeg bare være lige meget. Det gider flyve herhen. De gider være en del af vores fest, så er de ikke velkommen. Nej, så er de bare heller ikke velkommen. Så bliver de bare ikke inviteret næste gang. Nej, det er rigtigt. Du må gerne kalde når gåsekald. Prøv at se bag os. Ja.
fucking lorte. Hvorfor kan der ikke være en kortnæbbet imellem? Hov, se, der. Så magasinet der, vi skal over trampen. Klar. Så, bliv her. Ja, flyver der. Ja. Så, på plads. Du skal tænde GoPro. Er den ikke tændt? Så. Skal den lyse? Der er sådan et, jeg tror der er ikke mere batteri på. Vi går over der. Mother wings. Så. På plads. Thor, jeg gider ikke, du er foran mig, når jeg skal skyde. Kom her, Thor. Thor, kom her, Thor. Kan du prøve at kalde den der over til os? Det var også bramgæs. For fanden. Men det er fedt, de responderer på det der kald. Ja. Hvor er den henne, Thor? Hvor har vi den henne? Ud og søg den. Hvor er magasinen? Tak, det var flot. Tak skal du have. Thor, tak. Så er der pibanden, mester. Fuck, Thor. Han er så god. Var den ikke død, eller? Nej. What? Thor, you little shit. Han er så mega sej. Thor, sit. Flot piband hund. Ja. Så bare, den gik jeg bare lige der to. Ja. Ja. Stærkt, Thor. Du er så dygtig. Ja. Dygtig. Vildt nok. Ja. Jamen, det er jo bare, altså det er så vigtigt at have hund med herude. Ja. Altså. Så kommer jeg bare lige ind i buskaget. Ja. Jeg jagter efter et magasin. Ja. Så kommer jeg bare lige ind i buskaget. Der er bare en and, og kommer ud igen. Så er det, hvad så? Var det ikke den her, vi skulle Ja, lige præcis. Det er skam, der ikke lige har strøm på skolen. Ja, det er det. Ja. Så kommer der en fugl på. Det gør der. Stadigvæk ikke en, du har skudt. Nej. Igen en, Thor har nedlagt. Lige præcis. Altså, jeg har skudt en, vi har kunne spise. Thor, han har fundet 2, vi kan spise. Nå, men så skal vi derhjem og have tændt op for bålet og have pandebryster på over bålet. Fedt. Nå, skal vi... Vil du have et billede af den, eller Ja, jo, gerne. Vi skal også have dig med, Thor. Mesteraportøren. Kom, Thor. Thor, sit. Thor. Det var godt, du. Jeg tror da ikke, den er blevet skudt. Nej. Det finder du ud af, når du plukker den. Ja. Med en flot pigeband på tasken, var det ved at være tid til at tage tilbage til lejren, få hugget noget brænde, for så at kunne tænde op i bålet, så dagens fangst kunne blive tilberedt.
billeder af julegåsene. Ja. Det er bare det samme. Skal jeg gøre? Jamen, det er godt at skide der med det. Det er godt at skide der med det. Starter med leveren her. Frisk, ja. Start med det værste. Det er det, jeg er enig. Med lever. Ja, det smager lever. For hjerte. Hjerte. Det er faktisk meget godt. Ja. Thor, kom her. Vil du have noget at spise? Skal du smage? Kom så, Thor. Kom her. Så. Skal du smage på den her? Du har selv dræbt den. Det kunne godt bruges. Så skrællede han den. Ja, lige ned i løgnhalsen. Værsgo. Du får ikke mere nu. Men det er ben, det her. Spis. Hey. Ja, det kan godt slukke. Så, fri. Lige en vigtig besked her fra redigeringsbænken. Nu fandt vi den her and, som havde unaturlig adfærd. Min hund Thor lykkedes med at tage en levende and. Og det er unaturligt. Med stor sandsynlighed kan den her and altså have været syg. Så derfor anbefaler vi på ingen måde, at man foretager det her derhjemme. Vi kommer heller ikke til at gentage det. Det er ikke værd at sætte ens helbred på spil i jagten på en and. Hvis man går ind og søger på nettet, så står det jo meget tydeligt, at man skal ikke spise fugle med unaturlig adfærd. Så det var lige et heads up her fra Vildmændenes redigeringsbænk. Hvis I har lyst til at dele nogle af jeres naturoplevelser nede i kommentarfeltet, så er I hjertelig velkommen til at gøre det. Vi ses i næste video. Hej hej. Bomberklædt.